sammen, og velkommen til endnu en banger video her på den her kanal. Jeg har været væk i lidt tid. Jeg har lige taget en lille pause. Så i dag laver vi prop hunt med rigtig mange mennesker. Så vi ses bare ind i gamet. Ja, okay. Vi er inde, og jeg skal have en hider. Jeg skal hide. Og drenge, jeg har det bedste gemmested, der findes. Frederik Mats, skal du gemme? Det er ikke mig, der skal finde, nej. Nej, Frederik Mats, kom hen det der sted der. Kom hen ind i stuen. Frederik Mats, er det der dig? Hvem er det her? Nej, jeg er kasken. Hvor er den henne? Nej, kom, vi går herop. Er du en kop? Ja, kom derop, du ved. Nej, alle gør det jo. Ja, alle gør det nu. Seriøst? Nej, nu gør alle det bare. Dreng, jeg har et mega banger sted. Ja, nu er der sygt mange. Det er GP. Ja, GP, er du oppe ved os? Nej, jeg ved ikke engang, hvor fanden I er henne. Nå, altså, vi har et er det her dig? Ja, det er mig, der hopper lige nu. Er det dig? Jeg hopper lige nu. Ja, altså, du må ikke fortælle det Er her. det den store af dem? Ja, Vi finder det aldrig. okay, drenge, gem jer. Han kommer nu. Hvem er det, der skal finde? Det er Jonas. Ha, gutter. Kun ham. Gutter, min kop. Hvor er I Gutter, henne? min kop danser. Det er legetøj. Hey, yo. Hvem er det, der laver Crowman-dans? Hvem er det, der laver Crowman? Okay. Nå, men Jule, han er joinet nu. Det er fint nok. Okay, hvem end... Okay, hvem er det? Du har lige udlagt det hele. Hvem er dig der? Der står... Hvem er dig der? Der er lige skiftet sig om. Okay, dreng, det her det er det bedste gemmested, man kan nok. Nej. Nej, hvad laver du? Få en chance, eller? Frederik. Skal vi ikke tage det her over? Hvor er du henne, Q? Du er herover. Kig. Kunne jeg ikke få en chance? Der står Ja, det kan jeg se. Q, er du hernede? Altså, okay, alle sammen fløjt. Det er Jonas! Hoppede du ned? Nej, hvad gjorde du? Nej, jeg døde, fordi jeg hoppede ned af taget, og så var Jonas lige i hovedet af mig. Altså, jeg fløjter. Det gør jeg også. Nej! Hvor fanden er det der flammen, jeg er? Det er Jule. Det er Julie, og jeg døde også. Jeg er bare den eneste, der er i live. Nej, Jule, det bliver meget svært, når man får et godt gemmested. Nej, ja, men nu er vores gemmested fundet. Hvordan kom han op? Der. Jeg tror godt, jeg ved, hvor det er, han er. Så tager vi lige zipline her. Hvorfor gør det, Jule? Okay. Hvem er mig? Der er nogen oppe på taget, Og hvis I ikke har set de tidligere videoer med prop hunt, så gå der lige ind og se det. Mig? Jeg skulle da have været inde hele tiden, Mads. Ja. Fuck. Lad mig... Okay. Hvor er der en, der går lige op på? Er der en deroppe på taget? Nej, Det er mig. Jeg har vundet. Ja, jeg kan godt se dig. Er jeg bare den eneste, der er i live, eller hvad? Ja, det tror jeg. Kan du godt lige give os et lille hende? Der er en, der går helt op. Der er en, der går helt op. Jeg render rundt op under taget. Okay, jeg bliver parkourmester et eller andet. Nej! CSGB. Nu er jeg anonymous. Okay. Det er mig, GB. Okay, jeg tror godt, det er meget godt. Det er meget godt, det her. Det er en meget god første runde. Ja, du er i live. Nej, hvorfor spawner jeg på taget? Nej, jeg er ikke... Nej, jeg tror, jeg er en af finderne.
Jeg er en af finderne. Nej. Let's go. Hallo, hvem ender gerne vil gemme sig med mig? Kom Nej, her, nej, kom her. hvad? Jeg gemmer. Vi gemmer sammen. Hvad? Frederik. Jeg har et mega Nej, banger. ikke den der. Kom med mig, jeg har et godt gemmested. Nej, Frederik, kom her. De leder aldrig herover, hvis der du lige tager sådan en her. Og så kom. Dreng, jeg ved sgu ikke med jer, men jeg fandt et meget godt gemmested, da jeg sidste runde linje døde. Nej, Gu. Det er det Meget godt bedste gemt. sted, der findes, synes. Ja, jeg har det bedste sted, der findes, seriøst. Nej, Gu, jeg har det bedste sted. Gu, sæt mig. Jeg sværger, at jeg bliver aldrig fundet her. Jeg ser dig. Gu, hvor gemmer jeg mig? Hvor er du henne? Jeg er herovre. Du vil kigge. Nå, der, jeg ser dig. Jeg hopper. Gu, ser du det? Hvor den er kop hen? Nej, der er ikke noget. Hvor er den henne? Den der. Gu, for helvede. Ja, undskyld. Der. Det game starts snart. Kan vi se ham? Kan vi? Jeg kan ikke se ham. Jo, han er lige derovre. Det er Mads, han er lige gået ind i døren. Drenge finder aldrig mig eller Jonas. Ja, I finder heller aldrig mig og Frederik. Nej, for jeg tror, jeg har fundet et sted, I ikke kender noget til. Men skriv da lige ned i kommentarfeltet, hvis vi skal lave flere videoer med sådan noget her. Creative. Og jeg vil gerne være med. Ja, okay. Hvem vil ikke det? Jeg ved ikke. Bare Jule. Altså fra nu af, der kommer der video ud. Enten hver dag eller hver anden dag. Du ved ikke. Hver dag eller hver anden dag. Fuck, du har et level, Gu. Mit spot, det er, synes, hvis ikke man kender noget til det spot her, ikke også? Så finder man den, om jeg ikke. Jo, du er på loftet bag den der hemmelige dør. Og er du også det? Ja, nej, vi ved det godt. Vi har spillet det her før. Hvor det var Nej, igennem. for cool. Det kan godt være, at du kan finde det, men der er et endnu bedre sted, når du er kommet derind. Jamen, jeg har også gemt mig et godt sted. Det gad jeg faktisk gerne have på video, men jeg gav Frederik lidt for mange hints. Altså, jeg gav ham Kan man faktisk se selv. mig lige nu? Kan man se mig Ja, lige nu? jeg kan se. Nej, jeg kan ikke se dig ude på bussen. Det er kun, når der er, jeg sådan kigger ind. Ikke? Hvem er det egentlig, der finder? Frederik? Nå, det kan vi. Altså, hvordan kommer man op på loftet? Du kan gå Der er helt sådan en lille op vej. på øverste etage, så er der en lille trappe. Eller hvis du gerne vil op på taget, så går du igennem den her pejs. Gud, der er faktisk. Nej, jeg sidder stok. Hvad skal vi dannes? Skal vi lige slå på en lama? Hvad var det der? Jeppe, jeg sad stok. Nej, hvad laver du? Og Jonas er. Der er en til herinde, Mads. Ja. Gud, det er det mit sted. Prøv at kigge mig. Men GB bare komme op til at sige, hvor han er. Nej, det gør jeg ikke, fordi jeg kan kaster godt med. lide at skærme det. Gud. Saucy. Mads, der er en til herude. Men jeg kan sige koldere og varmere. Mads, Altså, gutter er helt kolde på os. Burger. Ja, I er helt kolde på os. Altså, er det mig, spawner der egentlig mønter i det her? Spawner der coins i det her? Nej, det gør der ikke. Eller kommer der bare den der lyd tæt på, hvor vi er? Nå, men der går... Ja, det gør der. Tror jeg. Ja, poppick. Og så kommer der sådan... Nej, det er ikke. Jeg tager dig heller ikke. Ja, men det duer ikke. Det duer ikke. Gør det ikke? Nej, altså... Nej, Vi kommer og find manden. Jeg kunne i hvert fald ikke gøre det. Jamen, jeg ved ikke, Det hvor kunne jeg fanden heller blev af. Jo, du ved jo. Eller så er det bare mig, der Nej. er døv. Altså, gutter. Jeg ved det. Puha. Ja, drenge, vi skal spise. Vi skal have morgenmad. Det gør jeg bare. Okay, hallo Frederik. Prøv at komme her. Kom her. Bare for at gøre det lidt mere spændende. Prøv at komme. Den her den er bedre. Nej, jeg ser det. Vi skal gøre det lidt mere spændende. Ja, Nå, så bliver Prøv jeg at se med. mit sted. Prøv at se mit sted. hvor er du henne? Herovre, kom her. Så er den her. Den er meget bedre, den her. Nej, men kom nu, det skal være lidt mere sjovt. Skal vi gå hen til dem?
Jeg kan se en fanger. Frederik, jeg tænker lige, vi går væk. Jeg går ind i en bus, så. Det skulle du ikke lige sige. Jeg kan se ham. Frederik. Gud. Papa! Op! Frederik, kom. Jeg har et godt sted, kom. Nej, det tænker jeg ikke lige, vi går det her. Nej. Vi bliver her. Nej. Han er lige der. Jeg undskylder. Jeg kan lige sætte en ring om, hvor han er, hvis det nu det er. Fuck, han kommer ind mod os. Er I ude foran? Eller Hvad? er I udenfor? Nej, det gider vi. Okay, ja, vi er udenfor, vi er udenfor. Er vi de eneste tilbage? Ja. Der er 1 minut og 15 Okay, sekunder. Frederik, bare Er lidt et. spectators? Spectators. Det kan de ikke. Der er ikke spectate med. Kan I ikke give os en ledetråd? Nej, vi giver ikke ledetråd lige nu. Vi giver ikke ledetråd. 1 minut, ikke så er vi finde vundet. 1 minut, så er vi vundet. Kunai. Jo. Vi gør det kraftedeme. Vi vinder den her runde. Oh shit. Ej. Eller gør I? Nej! Hun kunne se os! Det ved jeg ikke. Nej. Hvor er det heldigt, det der. Kom Der var nu. 40 sekunder Hvor er det tilbage. heldigt. Jeg tror, jeg bliver nødt til at succeskryds. Ja, vi ses. Nej. Hvordan fandt du os? Han cheater. Vi skulle bare have løbet der, Frederik. Ja, vi skulle bare have løbet så langt væk. Hvorfor er det egentlig, røverne altid vinder? Det er Kevin, der skal vinde. Er det ikke det, hvor der står bandits der, men der står røver? Nå, okay. Jeg skal gemme mig. Nej, jeg fanger. Hvem er fanger? Hallo. Prøv at komme med mig, hvis I gerne vil vinde. Jeg har et virkelig godt sted. Hallo. Mød mig op på loftet, hvis I gerne vil vinde. Ja, der. Kom med mig. 2 sekunder, jeg skal lige finde det. Gud, jeg har tabt. Nej, vi gør ikke. Vi taber ikke. Vi vinder. Vent lige, der er ved siden af mig. Jeg skal lige finde det. Der er et virkelig godt sted. Jeg kan bare ikke huske, hvor. Okay, det er den anden side herover. Et eller andet sted. Jeg er sådan her. Og så, hallo, hvor er du henne? Og så kommer mig. Too much. Her. Hernede. Det er lige meget. Bare bliv der, hvor du er. Gutter, hvem er fanger med mig? Er det kun mig? Ja, det tror jeg. Hvorfor er alle andre livet? Vi sidder og spiller rundt nu da. Hvem er det, der sidder her? Det tror jeg, det er... Jeg tror, det er Mads. Nej, det er ikke Mads. Hvem er det? Gutter, kan I se mig lige nu? Nej, men jeg kan høre dig. Jeg kan høre dig. Og skriv noget i kommentarfeltet, hvis det er, vi skal spille noget Battle Royale, fordi det har jeg ikke på min YouTube-kanal denne sæson. Der er jo kommet en ny sæson. Kan I se mig nu, gutter? Nej. Vil I sige, når I kan se mig? Kan I se mig nu? Nej, Frederik, jeg har lige et spørgsmål. Synes du, man skal like og subscribe? Selvfølgelig. Ja, selvfølgelig skal man det. Jeg har selvfølgelig også selv gjort det. Ja, selvfølgelig skal man det. Og så også lige klik på klokken, så der I kan se, når fremtidige videoer kommer ud. Vent. Ej, det er jo næsten. Fuck. Ja. Okay. For lige at gøre det her lidt federe, så gør jeg kraftet med det her. Gutter, er I helt ovenpå? Er I helt ovenpå, skal jeg lige spørge om? Det gider jeg ikke sige, men jeg kommer. Frederik, kunne du høre det? Ja. Kom ned i kælderen. Jeg er nede i kælderen.
skal lige vinde kælderen først. Jeg kan ikke finde kælderen, du. Jamen, kælderen, det er ikke så svært. Jeg kan ikke finde lortet. Nej, kan du ikke finde kælderen? Jo, nu har jeg fundet den. Nej! Det var meningen, jeg skulle til at løbe. Ej, så havde det ellers blevet sygt fedt. Hvad er de andre bare? Er de andre bare sådan noget sådan i kælderen? Nej, jeg ved... Jo, gud, jeg ved det, fordi du sagde, kom herned for et godt gemmested. Fuck. Må du godt dræbe dem nu, hvor du ved, hvor de er? Ja. Skynd dig til at ziplinen. Jeg ved ikke, om han stadigvæk er der. Men Mads, han var ved deroppe i træet. På et eller andet tidspunkt var han oppe i træet. Jeg ved ikke, om han stadigvæk er der. Jeg skal ikke sige gud, fordi... Nej, men det var det, jeg prøver at holde hemmeligt. Indtil du begynder at sige, at jeg vidste, hvor han var. Men man kan ikke... Fuck, hvorfor er det, jeg helt glemmer det? Hop du om. Ja, tak. Du er fandme dumt, de gemmer sig det samme sted. Ja. Udover Frederik, det har vi gjort mange gange. Ja. Frederik. Ja. Nu skal jeg finde. Det vil jeg ved med. Jeg tror, det er Jeppe, der skal. Nej, han har fundet. Har han ikke? Har du fundet? Jo, jeg har været. Ja, Men så... jeg tror stadig, det er Jeppe. Nej, det er mig, det er mig. Det er mig, der skal finde. Nej! Hvad? Jeg har ikke været endnu. For helvede, jeg skal finde. Det var det, jeg sagde. Man kan se det i lobbyen, hvem der skal finde. Kunne du kraftedeme så heldig? Ja, det er Man jeg. kan se i lobbyen. Gud, skal vi ikke gemme os sammen? Hallo? Jeg har fucking godt gemmested, kom. Nej, vi skal trolle den, Nej. den. Kom. Det skal være content, det her. Vi skal trolle dem. Hvad er det mindste, man kan være det? Hvad er det mindste? Vi vil også gerne vinde, jo. Ja, vi skal kraftedeme også trolle. Og jeg har et godt trollingsted. Jeg har et godt gemmested. De bliver trollet for sygt seriøst. De bliver... ja. Kan jeg ikke lige ringe til dig på Discord, så kan du se mit sted? Nej, ikke lige nu. 2 sek, jeg skal lige ud og spørge min far om noget. For game starts now. 2 sek, gutter. Ja. Hvem finder? Okay, er I indenfor eller udenfor? Vil I sige det? Jeg er indenfor. Og Jeppe, jeg er på anden etage. Jeg så dig lige der ved trappen. Bro, så du lige mig? Der er en, der joinede. Hvad fanden er det der? What the fuck, der er bilen, der kører, jeg kan ikke skyde den. Jeg finder mig What the fuck? Finder mig aldrig. Ja, der... Fuck. Ikke engang tæt på mig. Tror jeg ikke. Så er det Prøv bare at komme vente i 5 ned. minutter. Skal jeg komme ned? Nej! Jeg skulle lige Laver du? Jamen, jeg skulle lige til at gå op, fordi så kunne jeg gå ned igen, da det var, du kom op. Og så kunne jeg bare trolle det. Nej. Du må gerne lige ringe til mig på Discord nu, Frederik. Du siger det ikke noget, vel? Nej, men altså, jeg finder. Nå, nej. Dræb ham, Q. Jeg ved ikke, Jeg havde hvor han glemt, du finder. Nej, du gør ikke cool. Du ved ikke, hvor jeg er. er. Nej, det er det. Det er også det, jeg sagde. Hvilken etage er du på? Nederst. Helt øverst. Ovenpå. Helt øverst. Eller okay. Loftet.
En and. Og jeg er indenfor. Jeg er indenfor. Og du er en and. Ja, jeg ved godt, du er en and. Ja, Han er en and. Jeg tror, han er en and. Jeg holder vagt her. FBI. FBI, open up. Hvorfor kan jeg ikke sigte? Cool. Ja. Når der er 5 sekunder tilbage, ikke? Ja. Eller når der er 10 sekunder tilbage, så ringer jeg til dig. Hvis I ikke har fundet mig der. Nå, okay, det har jeg. Nej, det behøver du ikke. Kan du bare give os et hint? Men jeg har lige dræbt mig. Har vi? Hvem mangler vi så? Der var nok en, der joinede. Men det er min storebror. Ja, ham der joiner, han har været med i en video før. Det er ham der, hvor det var, vi fik mange kills. Kan vi ikke spille squats snart? Jo. Kan vi så ikke skybase i squats? Vi skal prøve at finde ham nu. Hvor kunne han være? Vi skal også finde Mads. Okay, prøv at se, hvordan det er, man kan troll folk. Sådan her. Men det er sidste runde, så lukker vi videoen af. Men prøv at se, hvad man bare kunne gøre. Det her kan man bare kunne gøre. Finder vi ikke noget at komme op. Gutter, Mm. kan vi ikke bare spille squats efter? Hold nu kæft, Frederik. Hold da selv kæft, dit fede lamme. Ja, nu bliver jeg kendt. Undskyld Gud. Jamen, altså faktisk går nu væk. Okay, hvornår fanden finder vi den? Du er sgu da ikke på badeværelset. Okay, jeg cutter bare ind til der. Okay, hvor er Hej de? Mads. Jamen, er der 2 Hej, Mads. badeværelser? Okay, jeg cutter tilbage nu, så lad være med at Okay, sige Mads, noget, han som er er mærkeligt. Bare snak om spillet. Hej, ja. Vi har brugt så lang tid på ikke at finde en skid. Men, altså, er der 2 badeværelser? Ja, Oh my god, vi finder ham jo aldrig. Hvor er det andet til? Han er lige nu, han er han, tror jeg. Nej, han er Men ude. han har lige sagt, at han er inde på badeværelset, så skal det være, han er lige der. bliver han den første, der vinder? Sammen med... Okay. Vi vinder. Altså, han er ikke. Han er udenfor jo. Okay, jeg tænker, det her det er inden for den her video. Ha' en god dag.